Kører vi? Velkommen til Chilismaling 2. Ja. Jeg ved ikke, om der er nogen, der fornemmer, at billedet ser anderledes ud, men Super Rasmussen, han er blevet syg. Kukuk. Ja. Jonsen, der sad her. Han er død. Han er død. Ja. Det er tæt på. Ja. Vi har truet med bål og brand. Han siger, jeg kan ikke mere. Han sagde ikke meget. Og så får vi en opdatering i Facebook. Jeg er med næste uge. Søndergaard, jeg vil sige velkommen til panelet, og det er kraftigt med klasse, det der, du springer ind for højre, jo. Ja. Og jeg ved ikke, hvad det bliver jo værdsat, ikke? Ja. Og jeg vil sige til seerne, chilismaling.dk. Vi har ikke haft det kassen åben. Søndergaard, hvad sker der? Ja. Vi pakker fakturen ud, der er lidt reklamer, og lidt frokost. Så hvis man skal have lidt at spise i frokostpausen, ikke? Og der står som regel, vi har fået en lille prøve. Ja, spørgsmålet, hvad fanden det er? Den ligger vi der. Den er nok ikke noget smag i. Laver vi lige den der, ikke? Det er Chili Clausen, ikke? Christian, nu er der en lille overraskelse. Det er jo, vi lader altid gæsterne vælge. Ja. Jeg tager den midterste. Nej, jeg regner med, at du har taget den der. Ja, det kan jeg også. Det vil jeg ikke heller. Nu kommer den her. Super Rasmussen. Vi er rigtig kede af, at du er blevet syg. Men naturligvis skal du ikke snydes. Den gemmer vi herovre. Og der står i, du ved ikke, man skal have handsker på, når man skærer. Og det er ikke på grund af, at man skal skære sig i fingrene. Det er grundet, når du skal ud og urinere bagefter, så får du lige tidsmanden. For at sige det mildt, ikke? Ja, det håber jeg ikke sker. Vi skal lige præsentere. Vi er ude i en Naga Jolokia, Bangladesh, Sri Lanka, Nordøst, Indien. Skuvildskalaen. 1.040.000, det vil sige, den er 3 gange så stærk minimum som habanero, som vi prøvede sidst. Der var ild i munden. Hvad sker der nu denne her gang? Ja. Og Jesper Søndergaard, min ven, ja. Du er debut. Ja. Vi starter med at skåle, jo. Og den skal super tykkes. Ja. Den eksploderer maven, hvis ikke vi gør det. Så gennemtykke. Rasmussen og Jonsen. Vi har en skade på holdet. Jonsen er helt ude, og en sygemelding. Morten Olsen har skaffet Jesper Søndergaard. Skål. Skål. Vi ser ikke på den anden side. Jeg fornemmer kardemomme. Appelsin, kostald. Kostald. Der ild. Jeg synes bare, det brænder. For satan. Er der sindssygt, mand? Søndergaard? Du har pokerface? Ja. Jeg kan slet ikke sige noget. Hvor sindssygt er det stærkt. Skal vi dele den her med sammen? Nej, det må vi ikke. Ej, nu, den kommer nu. Det er helt vildt. Og husk, vi må ikke drikke jo. Nej. Så kommer vandpolitiet. Ej. Denne her. Søndergaard. Øj, det brænder. Der er ild i munden nu. Ej. Pokker. Der må ikke bandes. Ej. Er du sindssyg? Der er fireworks i munden nu. Du må ikke røbe noget. Det står, der er signal hernede. Vi kan måske lige få Christian vognføreren til lige at fylde med ned, hvad der står. Jonsen har været glad. Den går i hjertet nu. Ej, hvor er det tak. Er du sindssyg, mand? Søndergaard. Jeg kan mærke, at hjertet det kører. Jeg tror ikke, jeg er ikke helt begejstret nu, vel?
Man kan ikke dø af det, vel? Det håber jeg ikke. Nej, men altså i den forbindelse, så har vi også en hilsen til Jeppe K. Ja. Jeppe K. Han er immigreret, udstationeret. Jeppe K. en hilsen på drengene til Australien. Nunni Jonsen. Nunni fingrene. Jeg har elektricitet i fingrene. Kan du mærke det? Den kommer nu. Jeppe K. Vi savner dig. Men den er helt gal nu. Du er tørstig. Ja. Det er jeg sådan set også. Jeg skal. Der bliver grinet på fløjen. Det kan jeg godt forstå. Det er helt tosset, det her. Jonsen, Søndergaard. Jeg er nødt til at drikke noget. Den er helt gal nu. Jeg kan mærke mit hjerte. Det banker. Så længe du stadig kan mærke dit hjerte. Har vi flere hilsner? Søndergaard, du sveder. Ja, det er helt vildt. Men hvor er det flot alligevel. Nu synes jeg så set også af dig selv. Har vi flere hilsner? England. Our princess. Anita. McQueen. And Angus. If you're watching right now, don't do it at home. We are missing you very much. Det er bare en lokal hilsen. Gita, hvis ikke jeg kommer i morgen. Jesper, skal vi med dig? Har vi sygemelding i morgen? Mit hjerte, det er lige ved at stå af nu. Vi må ikke drikke til. Det bliver ignoreret. Jesper, du skal sætte ord på. Vi har lidt lemon, appelsin, vandmelon smager af. Jeg kan ikke se. Til... Ej, det er ligesom om. Den er helt gal nu. Hempel. Vi skylder en tak til Hempel for den sidste chocolate-smagning. Jeg vil sige... Hempel... Det skal du ikke gøre, det her. Den er helt gal. Der er ildebrand i munden. Fireworks. Jamen Jesper, for fanden. Jesper, du er da nødt til lige at sige en Facebook-hilsen. Til drengene, de sidder og venter. Jeg tror, jeg overlever. Men det er ikke noget, jeg vil få. Jeg har aldrig udgået til nogen som helst andre. Hjertet, det kører. Jeg har hænderne, der reagerer. Det kører. Min mund, den er bare... Så har vi fået smagsprøve på et eller andet. Vi tør ikke, vi ved ikke, hvad det er. Jonsen! Hvis Rasmussen, han giver op. Ej, den er helt galt nu. Jeg skal faktisk stoppe. Nej, det skal jeg ikke. Vil du have noget mælk? Nej, det skal jeg ikke. Jeg taber ikke ansigt foran skærmen. Ja. Men, jeg skal faktisk kaste op, du. Den er helt galt. Ud af vinduet. Ud af vinduet, ligesom Bubber. Men, Bubber, vi er jo ikke hellere åbne vinduer og kaste op. Hvorfor skal du det? Nej. Hvad for noget? Bubber, han smager med Titte Claus. Han er ved at hoppe ud af vinduet. Jeg sidder på panden. Det går i hjertet. Det er jo betryggende. Vi skulle have haft ambulance klar, jo. Nå. Skal en være? Resten er her. Ja, det skal man. Jeg glæder mig til at se jer i morgen. Gita, jeg ringer senere, hvis det er. Altså, på postnummeret. Du må sige, hvis vi skal ringe efter dig. Ja. Jesper, der er sved på panden. Jeg er lige ved at kaste op. Jeg tør næsten ikke drikke mere, fordi jeg er bange for, at det bare ryger op igen lige om lidt. Vi skal ikke prøve den, vi er i gang. Det skal vi ikke. Det er ikke helt godt. Nej. Er du sindssyg? Min tunge, mand, den... Ja. Jeg kan røbe, da vi spiste harmonien, 26 timer efter, der var jeg stadig på toilettet. Der var racerløb. Det lyder drastisk. Du kan lige så godt... Du skal ikke lave aftale næste døgn. Men jeg tænkte, at jeg skulle løbe. Jesper, løbe? Marathon. Der kan jeg røbe, jeg er fiberskadet. Jeg kan desværre ikke løbe om tid. Du er heldig. Men jeg kan røbe, den næste aftale løber heller ikke sted, Rasmussen. Vi springer jo det op til vindstyrke 15. Nu kommer vagtmesteren, har vi husket at scanne pause. Søndergaard, vi er nødt til at sige farvel. Sig farvel og Christian, tak for god ro og orden. Det er ved at blive bedre nu, faktisk. Ja, så kan vi ikke filme mere. Så bliver det kedeligt. Søndergaard, det var fantastisk at have med. Så må vi se, om du tager med på 2 millioner skala. Nej, det tror jeg ikke. Det var en fornøjelse, det her.
Christian, tak for god filming. Farvel og tak, ikke? Tak for det.